Det er Tina fra Porsgården. Jeg vil gerne vise lidt af de opbevaringsmuligheder, som jeg har i min webshop. Og i dag er det især regnet på trådopbevaring og på silkebånd. Silkebånd, hvordan de sidder på de her små kort. Og så vil jeg lige vise den her. Godt. Den første, jeg lige vil vise jer, det er de her bobbin bodies. Og de går simpelthen ud på, at i stedet for at man sidder og leder efter den sytråd, der passer til den spole, man nu har i sin holder, så kan man få sådan nogle smarte små clips, hvor man lige sætter den ind igennem. Og så sætter man den ned i sin midten af sin tråd, og så hænger det her sæt sammen. Så det er en smart måde at opbevare. Og især hvis man skal på kursus, om man ved, at man skal have nogen til, passer man kun har taget nogen tråd med, så er de praktiske at have, så man ikke har dem liggende hver for sig, og de er hurtigt at få matchet op. Så er der selvfølgelig den her gummiring her med plads til spoler, og den holder rigtig godt ved spolerne, og de bliver hvor de skal være, så den er også rigtig praktisk. Så er der den store æske til opbevaring af tråd, og man kan lige tage de her holder op, hvis det er man gerne vil have dem op, og så kan man bruge æsken ellers også til opbevaring. Og de kan selvfølgelig kombineres med de andre. Se, der er et billede her på forsiden, hvor mange man kan sidde her i. Og de kan selvfølgelig kombineres med de andre opbevaringsæsker fra Artbind, da de er samme størrelse, de kan stables, hvis man har nogle af dem til stof, for eksempel. De her æsker her, hvor man kan opbevare sin tråd, hvor man kan lige rulle dem op på de her små papvindsler, så man kan få, der ligger 50 stykker i sådan en pakke. Og med, hvis man køber sådan en æske her, så følger der sådan en lille garnvinder med, så man lige kan sætte på her. Og så monterer man kortet som her med den her lille split her. Hun hopper op igen. Sådan der. Og så kan man bare sidde og køre sit tråd på. Jeg tror, jeg har lige en stump, der ligger her, I lige kan se. Nej, det var ikke. Hvor man eventuelt lige sætter den fast hernede i de her små. Sådan der. Og så kan man bare sidde og køre tråden på. Sådan der. Og når man er færdig, så kan man lige køre den igennem slisen igen. Det var det, jeg vil vise jer i dag med de her forskellige opbevaringsmuligheder, der er.